Jeg er klar til at gå lidt videre med mit mærkelige bilprojekt her, og alle de andre ting har jeg fået lavet færdigt, jeg har fået skiftet viskeblader, jeg har fået sat nummerpladerne på, både foran og bagpå, jeg har fået skiftet hjulet, så det sidste der mangler nu, det er de her skide forlygter her, og faktisk det ene, som jeg gør ved dem, det er, at jeg polerer dem, og det er måske ikke nogen overraskelse for nogen, at man kan gøre det, men nu vil jeg så prøve at vise, hvor godt det bliver. Og nu vil jeg så prøve at stille kameraet op på den her lille marmeladespand, og til at stå på den her skammel her, for at se om et det bare bliver sådan nogenlunde, man kan se, hvor godt det bliver. Jeg er ikke helt klar, hvor godt det bliver her på filmen. Men jeg kan lige prøve at vise det her. Man kan godt se, at det ikke er sådan skide godt, det her. Og jeg vil så prøve den her stille her, og så se, om jeg kan være så heldig at lade være med at sparke den ned. Og det, som jeg bruger, det er sådan noget poler haløjser her, noget gammelt noget, som jeg har til at stå i længe, som man kan se på den står, at det skulle være godt til både, nemlig også glasfiber og alt muligt. Og lad os da også på den her skide dåse her, man skal tage en god lag af det her, og så skal man blive med at gnubbe på det der skrammel der, indtil at det begynder at blive tørt. Nu er jeg så spændt på at se, hvor længe det går, inden det begynder at blive tørt, eftersom det er så koldt, som det er nu. Fordi der står faktisk også, at man ikke må bruge det i direkte sollys, men det er så ikke noget problem, at gøre det herinde i værkstedet. Og efter sådan som det vejr, vi har lige nu, så kunne man også godt have gjort det udenfor, fordi der er ikke sådan helt vildt meget sol lige nu. Og nu prøver jeg så at give det her en god tur, det her. I de andre gange, jeg har gjort det, der har det fungeret ganske udmærket. Nu kan jeg faktisk se, at når det begynder sådan nogenlunde lige så stille at tørre op, selvom at der godt nok er skide koldt her i værkstedet. Nu får jeg det så ud på kofangeren og motilden og alt muligt andet, men det er så lige meget, fordi at i morgen skal jeg alligevel have vasket hele bilen, så den bare ser nogenlunde pæn ud, når mekanikeren han skal have den på mandag for at tjekke de sidste. Håber jeg ikke ret mange ting, men det kan være, at jeg får en slem overraskelse, så han siger til mig, at jeg bliver nødt til at skulle og kigge mig om efter en anden bil, hvilket jeg så ikke lige synes, jeg har hverken tid eller råd til lige nu, fordi at ingen penge har man nok af, sådan er det altid. Nu er det sådan, at vi er begyndt at tørre op her, så nu vil jeg lige holde en lille pause med det her, tror jeg. Så vil jeg så prøve at polere det efter med en helt ren klud, som det står. Og det må det her ikke engang klud, det er, som man nok kan se, det er gammel dynebetræk, men det fungerer også ganske udmærket til det her. Og nu kan man se det. Jeg ved ikke, om man kan se det på filmen. Nu begynder det i hvert fald at hjælpe det her. Jeg tror måske, at jeg skal prøve at give den en tur mere, fordi at det burde at kunne blive bedre end det her. Nu prøver jeg lige at give den en tur mere, for at se om at det er bedre. Nu håber jeg, at dem der stadigvæk kigger med, de synes, at det er bare lidt sjovt at se på det her. Fordi som jeg altid plejer at sige, når man laver lidt lang filmklip, så er der ikke nogen, der gider at se slutningen. Og måske også nogen, der synes, at det her det er totalt uinteressant. Men så kan jeg så samtidig med fortælle, at nu har det faktisk egentlig gået rimelig godt for mig med at rode med den her bil, så mit næste projekt, det skulle jeg helst gerne kunne gå i gang med allerede på søndag måske, hvis der ikke sker det helt vildt, fordi at i morgen så har vi andre ting, vi skal have i går, så der ikke er tid til at gå og lege herude i værkstedet. Så det får lov til at vente lidt, og der har jeg så nogle ting, jeg skal have gjort klar, inden jeg skal i gang med det her næste projekt, som bliver et af de der brugskunsthaløjser ting, som jeg går og piller med, som at jeg har fået en bestilling på, og jeg glæder mig lidt til at komme i gang med den, fordi at selvom jeg har lavet noget næsten lignende før, så er det ikke helt det samme. Og der har jeg sådan noget hjemmebygget værktøj, som jeg skal have lavet lidt om på, for at det kommer til at passe rigtig godt til lige netop den ting. Nu er vi faktisk sådan ved at have noget, der ser sådan rimeligt tilforladeligt ud, så nu mangler jeg selvfølgelig bare den lygte i den anden side. Og eftersom det her det kommer til at se ud, så den anden, der behøver nok kun at få en tur, fordi den er faktisk slet ikke så mat, som den her, den var til at starte med. Men nu har været nogen, der synes, at det her det var sjovt at se på, fordi at nu synes jeg i hvert fald selv, at det der, det kan man godt være bekendt at køre til syn med. Og det var så det, der var at fortælle den her gang.